En kort. Kort død. En kort. Kort død, en lang også. Ja, du er. Så sagde du LOL, oh my god! Hvad hedder du? Oh my Jimmy! Vi nakker ham væk, han er Hello. Hello. Nice to see guys like you. Hvad skal vi? Yeah. Hvad skal vi? Nice to see friendly people. Oh my god! Oh shit! Åh, det lyder! Peace! Han har fået bilen, han skyder mig, jeg dør. Der er ikke noget håb. Hvorfra? Nu skal vi komme væk. Jeg tabte min pistol. Gå bare død. Nej, jeg døde. Det skulle i siden, altså. For helvede, Albæk! Fucking Kansas, hvad? Ej, han står der. Hello. Hold up, jo. Oh my god!